Yes, god søndag. Min pizza skulle nok have haft 2 minutter mere. Men det er altså 10:15 nu. Jeg ligger og kigger på det der spil Red Dead Redemption 2. Så sat den pizza over. Jeg har været vågen siden klokken 4:30. For det har været vågen en enkelt gang eller to. Men kun sådan lige kort. Fordi jeg har ondt i ryggen tit, og så når jeg sover og sådan noget, så jeg ligger ikke og vender mig. Ej, normalt der ligger man og vender og drejer sig en masse gange om natten. Men jeg havde sådan en billig, jeg tror jeg gav 18 kroner på den. Så lad os få den ud. Så jeg spiste den, og så vil jeg lukke min altandør og putte varme på igen. Og så lægge mig at se mere gamevideo. Jeg spiste den her, men jeg skal have en masse tid. Det sidder tykt mit mad. Jeg får lige ind med den, så jeg ikke tager dem. Så jeg tror, jeg gav 18 kroner for den, eller så. Der skal en masse tid til at sidde og tykke. Så fordi jeg har bare knækket og skadet ting og sådan noget. Så jeg har lavet meget video, der ikke har siddet op til. Det tager mig lang tid at spise det her. Så er det bedre end for et par minutter for lidt. Så den ikke er for hård. Og varm selvfølgelig. En rigtig pizza koster 95 kroner nu. Så må det ikke. Ja, til næste år, når de sætter prisen op, så koster de sådan 99. Men der er mange mennesker. Mange mennesker har et arbejde til 120-130 kroner i timen. De skal jo altså arbejde mere end en time for at kunne købe en pizza. For at sidde og spise en pizza. Skal de arbejde med en til lang tid og stå og sætte varer på plads i supermarkedet over en time. Så har man tjent penge til en pizza. Så kan jeg ikke bare give 200 kroner væk til en hjemløs for sjov skyld. Faktisk, de skal arbejde 3 timer for at tjene 200 kroner efter skat.
sådan en dyr café, hvor en bog tror på Café Europa i København koster sådan en cheeseburger 179 og så. Og en cola, så 60 kroner og så 50. Så for at spise sådan en cheeseburger med sådan en lille cola, sådan en cola der på 2,5 dl, så 60 kroner, så skal man nærmest arbejde over 3 timer, over 3 timer efter skat, hvis man kun tjener 130 kroner i timen. Så det er sådan en halv dag. Så der er mange af de dyre huse, de stiger altså op nærmest mere end 500 kroner om dagen, altså 500 kroner om dagen er 15.000 om måneden. Gang 12, det er 180.000. Der er altså mange af de der dyre huse, de stiger altså mere end 100.000 om året. Det er altså 300-400-500 kroner om dagen. Det er jo sådan en helt dagsløn, jo. De stiger en helt, hvad der er sådan uforlært arbejder. Sådan en der dyr villa der til 10 millioner Gentofte så. Kroner om dagen er jo 9.000 om måneden. Det er jo så 120.000 om året. Så hvis man har et dyrt hus, der stiger cirka en kvart million hver anden år, så er det 300 kroner om dagen. Men lige nede i lommen skattefrit. Så der bliver færre og færre, der får råd til at købe et hus, jo, når de stiger hele tiden, jo, stiger hver år. Så man skal have flere og flere penge, spare flere og flere penge op, jo. Nej, 10% i udbetaling. Til et hus, der koster 7 millioner, det er altså 700.000. Så et hus til 5 millioner, skal man spare 500.000 op kontant, jo. Så er det altså ikke sikkert. Fordi man har en 500.000 i banken, så er det sikkert, at man kan få lov til at låne 4,5 millioner, hvis man har en løn på 30-40.000. Nej, så man har almindelige
sygeplejerskeløn eller lærerløn og tjener under 40.000 om måneden. Altså ikke sikkert, man kan låne 4-5 millioner af banken, ja.